af Gitte Førby og Rasmus Dyrbær Hansen. Det er ikke bare drilleri og håndværkerhumor, når man på en arbejdsplads vælter lærlingen omkuld, holder ham fast og stikker et kosteskaft op i bagdelen på ham. Mandag eftermiddag blev tre håndværkere ved retten i Kolding idømt ubetinget fængselsstraffe for grov vold mod en kollega. En fjerde blev idømt betinget fængsel. De var tiltalt for flere tilfælde af grov vold mod den 20-årige lærling. Retten har dermed givet anklagemyndigheden medhold i tiltale. Overgrebene stod på over en periode på et halvt år i 2016. Det skete på byggepladser i Horsens og Odense og på firmaadressen i Kolding. Læs også, lærling tøvede med at anmelde vold af frygt for læreplads. Der er efter min opfattelse tale om sex og overgreb og meget grov vold med karakter af mishandling, har anklager Anna Holm fra Sydøstjyllands Politi tidligere sagt. De tiltalte blev ikke dømt for tiltalen om andet seksuelt forhold end samleje, men blot for grov vold. Lærlingen har tidligere i retten forklaret, at volden skete ad flere omgange. Mønstret var det samme. Han blev af sine kolleger, uden varsel, lagt ned og holdt fast, mens et kosteskaft blev presset op mod hans endetarm. I anklageskriftet stod også, at lærlingen var blevet fastholdt, mens hans chef klippede hul i hans bukser og pressede en tømmerblyant op i endetarmen på ham. Chefen for firmaet blev idømt 8 måneders ubetinget fængsel. Den ene af hans medarbejdere, der medvirkede i episoderne, fik ligeledes 8 måneders ubetinget fængsel. Chefen for firmaet har anket dommen til frifindelse. De tre øvrige bad sig betænkningstid i forhold til en mulig anke. To yderligere medarbejdere, der deltog i volden, fik henholdsvis 3 måneders ubetinget fængsel og 40 dages betinget fængsel. Derudover modtog de to mænd en betinget udvisning, da de ikke er danske statsborgere. En betinget udvisning betyder, at den dømte får besked på, at han eller hun vil blive udvist fra Danmark, hvis vedkommende igen bliver dømt for et kriminelt forhold inden for en given prøvetid. I dette tilfælde er prøvetiden sat til et år. Ventede med anmeldelse. Lærlingen ventede næsten et år med at anmelde de fire kolleger. Det skyldes, at han synes, at episoderne var så krænkende, at han ikke fortalte det til nogen. Jeg var også bange for at miste min læreplads, hvis jeg fortalte det. Derfor anmeldte jeg det først, efter jeg var blevet udlært, har han tidligere forklaret. De tiltalte afviste alle anklagerne, og de hævder, at der var tale om almindelige drillerier, som var en del af omgangstonen på byggepladserne. Offeret er af retten blevet tildelt 10.000 kroner i erstatning. De dømte skal betale sagens omkostninger.